Hej med, I får lidt lydsvar, da jeg ikke lige er så god til at skrive i øjeblikket, men hænder gør ondt. Nu må jeg se en gang, hvad I skriver i gang med double up. Hvordan fik du et interview? Jamen det fik jeg, det vil sige, det fik vi. Vi var nogle forskellige gutter, der startede op med det. Vi havde en internetudbyder, sådan en, der gav adgang til internettet, sådan en virksomhed, der gjorde det. Og på et tidspunkt, så vi mange af vores brugere, de ringede ind og spurgte hele tiden, og hvordan finder man den og den hjemmeside? For der var ikke nogen søgemaskine, der var ingen Google, der var ingen AltaVista, og der var lige startet Yahoo. Den havde ikke nogen særlig mange danske sider, så vi lavede basalt set en dansk Yahoo for at hjælpe vores brugere med at finde rundt på nettet. Så derfor. Så det gik meget ud på, at vi egentlig havde et behov, eller vores brugere havde, og så skabte vi det. Hvor mange var med til at skabe UB? Vi var fire partnere, der startede op i sin tid. Hvilke projekter har du gang i PT? Jeg arbejder med Spamfighter, som er et firma, der sælger spamfiltre i 200 lande. Der har vi også, hvad er vi i dag, 3-4 partnere. Og så har jeg Amino, hvor vi også, der er vi 5 partnere, som er amino.dk, som er et website for iværksættere, hvor iværksættere kan få hjælp til at hjælpe hinanden osv. osv. Et hyggeligt projekt, og så skriver jeg bøger, og der holder foredrag og laver en masse forskellige ting. Er det svært som dansk iværksætter at klare sig på international plan? Nej, altså, det er ikke svært. Altså, hvis du mener, det er svært at være dansker, så mener jeg bestemt ikke. Jeg mener, at danskere har nogle store fordele. En af fordelene er, at vi er vant til at komme fra et lille land, og det vil sige, at vi er gode til at tale engelsk, fordi det bliver nødt til, ellers så kan vi ikke rejse nogle steder. Altså amerikanere for eksempel, de tror hele verden, det er USA, og resten er idioter. Det vil sige, det der med at sætte sig ind i fremmede kultur og sprog og sådan noget, det gider de slet ikke. Og der er vi en stor fordel ved at være et lille land. Vi er lidt mere ydmyge og forstår bedre, når vi skal lave noget i udlandet, så skal vi sørge for, at kulturelt gøre det på den måde, som de gør det i det land, og vi skal gøre det på det pågældende sprog og tage deres lokale betalingsmidler osv. Så den ydmyghed, vi har, er i det her tilfælde faktisk en fordel. Hvad er fremtiden for internettet? Uha, det er sgu et stort spørgsmål. Ja, det ved jeg sgu ikke, for at være ærlig. Der sker sgu så mange ting. Altså, internettet bliver bare en mere og mere integreret del af vores hverdag. Ja, det er jo også i super stor grad, og det bliver kun ved med at blive vildere, kan man sige. Så jeg tror, at det, vi vil se, er noget mere båndbredt. Det vil sige, at næste store ting, som virkelig bliver altså kæmpestort, det bliver videoer og internettet. Og det er jo ikke, fordi det ikke er der. Vi har YouTube og en masse andre services, men det er jo stadigvæk... Det er jo stadig noget, hvor man sådan lidt nørder, går ind og ser små klip. Jeg tror, det vi vil se her, det er, at det næste store boom, det bliver, at internettet og fjernsynet bliver koblet helt sammen. Det ser vi meget i USA i øjeblikket. Så man sådan dårligt tænker over, du ved. I stedet for, at man for eksempel har en kabel-tv-pakke i Danmark, hvor man skal vælge 40 kanaler og betale for dem, så kan man bare via nettet så abonnere på Discovery og CNN og Danmarks Radio, eller hvad fanden ved jeg. Så man får de 5-7 kanaler, man gider have at betale for, og resten de kan rende hvem som helst i røven, sådan set. Så det tror jeg bliver kæmpe. Altså så lyd og video, og altså alt det multimediebrede, plus af i endnu højere grad, så vil alle former for software enten kunne downloades via nettet, eller kunne altså bruges som det, der software, altså service, ikke? Så jeg tror, det nye, kan man sige, det er, at alle kommer med, altså selv de ældre, og at det bliver mere integreret ind i hjemmet, simpelthen, at det bliver lettere at benytte, og der kommer nogle devices, altså e-bogslæser bliver næste store, kæmpestore, altså bøgerne flytter ud på nettet, det bliver også kæmpestore.